Jeg skal lige snakke lidt om modellering. Heroppe, der starter vi med en ret linje, og den kan vi lige tage i Paint. Vi gør sådan her. Så vi har vores pris heroppe. Så har vi vores afsætning hernede. Så laver vi lige en ret linje. Og sådan der. Ikke helt ret, men det går. Og den rette linje her, den viser så, hvor vi har 0 der. Så der omsætter vi 0. Der får vi ikke noget ud. Der får vi ikke ud af noget ved vores pris, når den er så høj, fordi så sælger vi ikke noget. Og så når vores pris er der, så omsætter vi også noget. Så har vi vores prisfunktion, som er vores prisfunktion i parentes x lige med minus ax plus b. For at finde ud af det, der skal vi så sige for 0, skal vi sige lige med minus ax plus b. Så skal vi så få minuset væk, og det gør vi ved at sige ax lige med b. Og det ender vi så i med, at vi får x er lige med b i ane del. Og på den måde så finder vi så ud af, at vores definitionsmængde, den er 0 til b i ane del. Og det betyder så, det der b i ane del, det betyder det her. Fordi at vi har ikke et bestemt tal for det endnu. Det er fra 0 til b i ane del. Så skal vi så finde vores omsætning, og det gør vi ved at sige revenue, parentes x, lige med pris gange afsætning. Og den regner vi så ud på følgende måde med at sige pris gange x, og vores x det er så vores afsætning, men den kender vi ikke endnu. Så siger vi så lige med parentes minus x plus b, parentes slut, gange x. Her efterfølgende, der skal vi så gange vores x ind i vores parentes, hvilket så gør, at parentesen den forsvinder helt. Så det bliver lige med minus ax i anden plus bx. Så skal vi til at finde vores omkostning. Og det gør vi ved, at vi siger vores kost. I vores kost, parentes x, parentes slut, lige med vores variabel enhedsomkostning, gange vores x, som er vores afsætning, som vi ikke ved, plus vores kapitalomkostning. Og det gør vi så på følgende måde ved at sige omsætning lige med omkostning. Så går vi så længere ned, og så siger vi vores omsætning minus vores omkostning, hvilket så bliver til 0, fordi at vi går ud fra, at de begge to er det samme tal lige her. Men ellers så vil vi jo få et overskud her, hvis det skulle være rigtigt. Så skal vi regne vores overskud, og det gør vi simpelthen på følgende måde, at vi har vores overskudsfunktion lige her, og der har vi så vores p, parentes x, parentes slut, lige med parentes minus ax i anden plus bx, parentes slut, minus parentes start, variabel enhedsomkostning gange vores x, som er vores afsætning stadigvæk, plus kapitalsomkostning, parentes slut. Det vi så gør her, det er, at vi lægger meget fokus på, at de her to, de skal regnes hver for sig, inden at man minuser dem. Og det går vi så ned her, hvor vi har fundet ud af, hvad de giver, og så siger vi bare det her, minus det der, og så får vi et bestemt tal, som vi ikke ved endnu på grund af, at vi bruger bogstaver i stedet. Så skal vi så have regnet vores selve overskud ved at sige p, parentes x, parentes slut, lige med minus ax i anden der, plus parentes start b, minus vores variabel enhedsomkostning, parentes slut, gange x, vores afsætning, som vi stadigvæk ikke ved, minus vores kapacitetsomkostning. Og parenteserne her, grunden til at der er en parentes der og en parentes der, det er fordi, at så er der mere fokus på, at de skal trækkes fra hinanden,
På grund af, ellers så kommer der til at ligge for mange x'er i spil i denne her funktion. I denne funktion. Så det er simpelthen derfor, at det blev sat med i spil med en parentes, og så har de taget x'en væk. Og nu har jeg så tænkt mig at tegne vores definitionsmængde ind, på grund af det fandt jeg lige ud af, at jeg glemte. Så vi siger, at vores definitionsmængde, den var fra 0 til b i a'ene. Og b i a'ene, det er så dette tal, som vi ikke ved, på grund af, at vi bruger bogstaver. Og så har vi vores overskud. Og vi ved jo ikke rigtigt, hvad vores overskud er, men det vil, hvis vi går ud fra, at den kommer fra 0 af, så vil den gøre sådan der. Og så det her, det vil være vores overskud. Så kan vi cirka tegne en parabel, der er så stor her, fordi så kan vi se, hvad vores overskud vil være. Så man kan klargøre sig på, at når du går derfra, når du kommer derop til, så vil du ikke få noget overskud, så vil du gå i underskud, eller så vil dine omkostninger og omsætning komme til at gå i 0. Og så her, der har vi et overskud, så kommer vi hertil, så begynder vi at gå i underskud. Og som et firma, så skal du så forberede dig på, at du skal være parat på, at du sagtens skal gå i underskud. Og det er derfor, at det er en ret god formel til at kunne fremvise, hvordan at din virksomhed vil komme til at gå, så du kan passe lidt bedre på dine penge her. Det var alt, hvad jeg havde.